Hej. Og tid til skolen. Halløjsa. Hej. Jeg hedder Kasper. Goddag Kasper. Kommer fra håndværker.dk. Hold da op. Med den gode nyhed, at ISO-teamet simpelthen er vinder af håndværker.dk-prisen 2015. Og jeg vil egentlig bare starte stort tillykke. Tusind tak. Du får et diplom. Der er lidt at fejre nu. Ja. Tusind tak. Det er jeg meget glad for. Det er jo også titlen som Danmarks bedst anbefalede håndværker på håndværker.dk. Håndværker.dk og Radio 100 og Renault vil ønske dig et stort tillykke med. Tusind tak. Jeg glæder mig til at præsentere den anden del af præmien, som er en Renault Trafic. Så lad os gå over og kigge på den. Lad os gøre det. Der har vi præmien. Hold da op. Det var da helt fantastisk. Ja. Hold da op, en flot mand. Det er virkelig flot. Står knivskarp og spænder. Ja, så kører vi en tur til Karlsrunde. Så er der på arbejde.